Hold me tight. Ja, det må du gerne. Ja, selvfølgelig. Og det er jo det handler om. Hold tæt om mig. Ja, ja. Det er... Skulle vi ikke fortælle lidt om det? Det er jo kursus, Jo. vi laver. Jo. Netop for jer. Det er for jer, der har det godt sammen, men som har nogle udfordringer i hverdagen, som ligesom kører lidt mere en gang imellem. Der er nogle følelser, der fyrer op under jeres konflikter. Og det er måske de samme konflikter, der går igen og igen. Og det kan Hold Me Tight-kurset, som har et fastlagt program over 8 aftener, hjælpe jer med. Så det vil vi selvfølgelig gerne invitere ind til at finde ud af, at hjælpe jer med, at I finder ud af, hvad er det, der foregår imellem jer? Og hvordan kan I stoppe den her dans, uden at blive fjender? Men at de sammen finder ud af, wow, det er her, vi kan stoppe det, for at det ikke accelererer. Så det tænker jeg, det er det, der er essensen i det, Henrik. At vi ligesom hjælper jer med at finde den her dans og få identificeret den. Ja, det er bygget ret simpelt op faktisk. Det er jo som jeg sagt de her 8 aftener, som I skal sætte tid af til. Og det er 3,5 timer hver gang. Der er noget teori, der er noget oplæg til diskussion. Vi ser en DVD sammen med nogle eksempler på andre par, som kommer ind i den her dans, og hvor vi vil lægge op til en diskussion omkring, hvad det er, I ser, og hvad det er, vi ser i fællesskab. Og I vil selvfølgelig få lov til at arbejde med jeres eget parforhold, i jeres eget lille private rum. Og kun dele det, som I har brug for at dele sammen. Der er ikke i den store gruppe, det er der ikke nogen tvang om. Så man kan holde det helt privat og deltage i den fælles gruppe, som det nu lyster jer. Og det synes jeg er rigtig vigtigt, fordi nogle mennesker kan være bekymret for det her plenum. Sådan foregår det ikke. I kommer til at arbejde sammen som par, altså mand og kone eller kærester. Ja. Så det vil vi rigtig gerne invitere ind til. Og vi synes bare, I skal melde jer til. Det er en god investering. Ja, det er det. 3900 for par. For et par. Ja. Go for it, baby. Og der er gode resultater. 7 ud af 10 par, de kommer simpelthen ud på den anden side og har det altså fantastisk meget bedre sammen. Det er ligesom at tage på en ny rejse sammen med din partner.